I den her video vil jeg vise, hvordan man kan oprette en opgave i Moodle og en besvarelse eller en eller anden aktivitet, som bliver vist, når kursisten har afleveret en besvarelse af opgaven her. I det her tilfælde har jeg lavet en webside med vejledende besvarelse af opgavesættet. Jeg kan lige klikke ind og se, hvad der ligger. Jeg har lagt noget video ind og og så har jeg også lagt nogle dokumenter ind. Og tanken er altså, at kursisterne først skal få adgang til den her vejledende besvarelse, når de har afleveret opgavesættet. Og hvordan gør man så det? Ja, jeg går ind i opgavesættet her. Ind i indstillinger. Og jeg har lagt nogle opgavefiler ind og det, der egentlig er hele humlen, det ligger helt hernede. Vi skal nemlig ind til det, der hedder aktivitetsfuldførelse. Nu kan det godt være, at man ikke kan se aktivitetsfuldførelse. Det er nemlig noget, der skal indstilles i det enkelte rum, om denne her indstilling er der. Det viser jeg lige bagefter, hvordan man kan få den frem, hvis den mangler. Og så går man ind her og siger registrering af fuldførelse. Ja, lige nu er der ikke noget. Der er ikke noget indstillet, så man kan vælge at markere aktiviteten som fuldført, når nedenstående betingelser er opfyldt. Og så kan man vælge, altså det kan fx være, at kursisten bare skal have set på opgaven for at afslutte den, eller at man gerne vil lige godkende opgaven, inden at der bliver givet adgang til andre ressourcer. Men jeg klikker af her ved at den studerende skal aflevere aktiviteten for at gennemføre den. Gem og returner. Så skal jeg lige hen til min opgave igen. Den ligger hernede. Og nu er der kommet sådan en kasse frem her. Hvis nu aktivitetsfuldførelse ikke var synlig i opgaven her, så skal man lige ud på forsiden af rummet, og så går man ind i indstillinger, fordi nu vil vi indstille noget, der gælder i hele rummet, og så går man ned til registrering af fuldførelse, og den skal jo stå på ja. Ofte står de på nej, men så klikker man den bare over på ja. Sådan. Så går jeg lige tilbage til det, hvor min opgave lå. Så nu har jeg indstillet, at opgavesættet er fuldført, når det er afleveret af den enkelte kursist. Så skal jeg ind her i den her webside, eller det kunne også godt være en fil for eksempel, i stedet for, nu har jeg brugt en webside, fordi at der var flere ting, jeg ville give adgang til. Går jeg ind i den vejledende besvarelse og ind i indstillinger. Og så går jeg ind her i begræns tilgængelighed. Og jeg vil nemlig tilføje en begrænsning. Og det skal være en begrænsning på aktivitetsfuldførelse. Sådan. Så den studerende skal opfylde følgende. Nu skal jeg vælge den aktivitet, der skal være. Det skal være opgavesæt. Og den skal markeres som fuldført. Og så er jeg sådan set færdig. Gem og returner. Og så er opgaven sådan. Så er det indstillet sådan, at kan se her, at det her er dimmet ud, fordi det er ikke tilgængeligt for kursister endnu. Det er først, når de har afleveret et opgavesæt, at det her bliver synligt. Ja, det var det.